Så. Ja. Her. Er vi egentlig venner på PlayStation? Nej. Ja, nu, jeg er lige sådan en. Ja. Og nej, vi er venner nu, tror jeg. Skal jeg lige kigge? Ja, vi er venner nu. Jeg er en infantry. Jeg kan høre Diamond Kist. Godt. Yes. Rip der. Jeg bruger attack lige nu. Oh my god. Han er klam. Jeg har faktisk glemt, du var god. Jeg har glemt, du var så god, som du var i høj rank. Nej, her. En. Jeg nakker en smate. Ja. Oh my god. Jeg rebooter igen. Kan de lære ikke at dræbe mig hele tiden? Hvordan er du så god? Hvad var det nu, du hed? Alfred. Jeg kunne bare ikke huske det. Bare tag den. Og selv jeg... Må jeg? Ja. Så bare behold den. Infantry. Hvad? Hvad mener du? Ja. Du har spurgt mig. Vi har ligget... Eller du har været... Har du ikke været i Unreal? Nå her. Jeg har været Elite. Du har været i Unreal i Champion. Du har været i Unreal i Build, og jeg har været Elite. Ja. Har du launch? Ja, jeg har et medkit. No. Jeg mangler kun et shield. Nu skal du nok lige lade være med at one-pumpe den. Det kan du ikke helt gøre for. Hallo, Alfred. Hvornår stod du op? For 5 minutter siden. Ja. Vil du vide, hvornår jeg stod op? Ja.
Jeg pickaxe ham. Han havde den der lilla. Eller, jeg stod op i 1 minut i 5. Ja, 0459. Jeg er god med infantry, så det er heldigt. Jeg har den. Lille mammut pistol. Fucking stilkill. Harpoli, harpofly. Hvorfor gør han deroppe? Kan jeg lige one pump ham? Oh my god, så pickaxer jeg ham. Jeg har pickaxe 3. Hjælp, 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 hjælp. Der er en, der spammer, Han bruger stinger. Han ramte der. I det hele. Kom hen til mig så. Der er den her i Epic. Så får du lige 500 skud. Nej, så har jeg ikke nogen selv. No. Oh my god. Det er et juletræ.